Very nice. Nå, nu har vi den. Let's go, let's go, let's go! Nå, vi har før været bagud, top. Jeg nader med den her. Jeg er med. Flash med, flash med. Nice. For min ace. Det er fedt. Det er også kun det, kan du klippe til det der YouTube. Ja. Det var ind på min Tinder, eller hvad?